Det var eksperterne om gaming. Nu skal vi lige kort høre fra en gamer selv. Sabine, du gamer, du streamer, og så har du en Twitch-kanal, der hedder Super Pinky Kitty. Er det rigtigt? Ja, det er korrekt. Hvad, når du gamer, altså udover, eller også imens du streamer, men hvad er det, du får ud af at game? Hvad er det, det giver dig? Jeg synes, det giver et, både for mig og dem, der ser min stream, det giver sådan et frirum til at kunne komme ind og bare koble fra og slappe af og bare nyde spillet. Eventuelt, hvis det er nogle nye spil, så deler man, glæden og hypen omkring det, eller hvis det er nogle gamle spil, vi spiller. Vi spillede Magnus Myggen i går for eksempel, så er det, nostalgien i det, ikke? Men primært det positive og bare hyggen ved at kunne slappe af med noget spil og snakke, ikke? Og hvilke spil er det, udover Magnus og Myggen, som jo er et ikonisk spil? Hvad er det så for nogle spil, du spiller? Jamen, det er alt fra CSGO til Rainbow Six Siege til gyserspil som Visage, til Magnus og Myggen, til Stardew Valley, Minecraft. Det er meget varietet, jeg spiller. Okay. For min stream. Og hvilke spil er bedst at slappe af til? Kan man sige det? Jamen, det er jo nok sådan noget som, Stardew Valley, fordi du kobler helt fra, og så samler du ressourcer. Det er lidt hen ad Minecraft, kan man sige, ikke? Ja, det er nok det. Eller så World of Warcraft, hvor man bare, lander rundt og quester, samler mounts og sådan nogle forskellige ting. Og er det rigtigt forstået, at det er sådan nogle spil, hvor der ikke er sådan sindssygt meget run på og konkurrence? Ja, det er korrekt. Kan du genkende det her billede, som Anne Mette Torhauge og Christian Mogensen peger på i den snak, de har haft med dem? Altså om, at der er en overvægt af piger, der spiller sådan nogle solospil, som ikke er så konkurrencepræget, og fravælger multiplayer-spil, hvor de skal dyste mod fremmede. Ja, det kan jeg godt. Og har du det selv sådan? En gang imellem, ja. Men det er også mere fordi, efter årets løb, og så med hensyn til det arbejde, jeg har, der har jeg ligesom lært at filtrere det fra, hvis jeg sidder i online-spil og får nogle kommentarer og sådan ting, ikke? Det er også noget, man ligesom lærer, hvis man er pige-streamer, kan man sige, på Twitch, ikke? Eller bare på online-platform, ikke? Men jeg ser ikke hvis du tager for eksempel en almindelig average pige, som bare gamer, så kunne jeg godt forestille mig, at man måske nok vil blive lidt discouraged for at spille online i CSGO eller Rainbow, eller hvad det nu skulle være, for at man måske er bange for de kommentarer, man får med på vejen. Så det handler om folk, der er inde i spillet, som kommenterer, eller på en eller anden måde, taler til en om, at det er, at man er en pige? Ja, det kommer en gang imellem i hvert fald. Er der også noget udefra, som ikke har noget med spilverdenen at gøre, som gør det sværere for, altså i din opfattelse, i din erfaring, som gør det sværere for piger at være en del af et gamingmiljø? Jamen, altså det er det, jeg har hørt nogle forskellige snakke i hvert fald, især fra dengang jeg arbejdede i GameStop. Der hørte jeg ret ofte fra de piger, der handlede, at de havde mest tryghed ved at komme ned ved at købe spil ved mig, fordi at de ikke følte sig dømt, og ikke fordi de gjorde det af mine mandlige kollegaer overhovedet, de var skidesøde, men de følte bare, at man kunne relatere lidt mere til det, og så kunne man snakke lidt mere fjollet om tingene og sådan noget, ikke? Så det var lidt på en måde et safe space, I guess, på en eller anden måde. Og så ved jeg, at der var de her fordomme om pigespil, ikke? Ja. Og hvad skulle det så være, for eksempel? Det er jo mere det der med, at jeg synes jo måske for eksempel, at det er lidt fjollet, at man kalder det girl gamer, eller pige gamer. Ja. Når man ikke siger drenge gamer eller mande gamer, men bare gamer. Det er jo en kategori i sig selv, ikke? At det burde jo bare hedde gamer. Man burde jo ikke have selve kønnet foran, hvis det skulle være helt rigtigt, ikke? Ja. Men også fordi, at altså, man får altid kommentarer om en mand eller kvinde på nettet, for når man så spiller online. Men nogle gange så kommer der jo de der kommentarer, for eksempel som, gå ud i køkkenet og lave en sandwich, ikke? Det er den mest klassiske, man hører for, ikke? Nu taler Anne Mette Torhauge jo om de her fællesskaber for piger, altså det her med, at det på en eller anden måde kan hjælpe for lysten til at spille, eller for engagementet omkring computerspil, hvis man allierer sig, eller laver nogle fællesskaber kvinder imellem for at spille. Tror du, er det noget, du ser, at der bliver lavet sådan nogle her fællesskaber for kvinder?
Det ser jeg rigtig meget. Nu er jeg på forskellige platforme, fordi at det skal man være, når man er i den her verden her. Ikke? Men for eksempel TikTok, så ser jeg meget, du ved, der er andre Twitch-streamere derinde, som er sådan lidt, hey, jeg er en lille streamer, og skal vi ikke lave community, og du går op herind, og sådan noget, så kan vi spille sammen, og få nye bekendtskaber og sådan ting. Ikke? Og det synes jeg er vildt fedt, at man gør det. Der er jo også, jeg har også set Facebook-grupper for pigegamer, og du ved, Twitch-grupper, streams-grupper og sådan nogle ting, hvor folk de ligesom kollaber med hinanden og streamer sammen og sådan nogle ting, ikke? For ligesom at få en god experience derinde, hvis man kan sige det sådan. Hvor at, altså, du kan jo duo-stream, hvor at 2 piger måske sidder og streamer sammen og snakker sammen samtidig, ikke? Så det har jeg jo også set. Jeg synes, det er super, super fedt, at man ligesom kan finde nogen med samme interesse, ja, så man kan snakke med og have det fedt med. Og tror du, det er det, der på en eller anden måde skal i tidernes løb, eller i den kommende tid, fikse det her problem, der er mellem den her... der er både sexisme, men også det, at piger automatisk måske vælger gaming fra. Tror du det er de her fællesskaber, de her grupper, der skal være med til at gøre det nemmere? Jeg tror helt sikkert, at det spiller en stor rolle, ja. Men jeg kan så også sige, at jeg synes i hvert fald, for den gang jeg var i GameStop det var 2015, så det har været 6 år siden, ikke? Der kan jeg godt se en stor forskel på dengang og til nu. Nu når både streaming er blevet lidt større ting, og YouTube og medierne med gaming og sådan noget. Der er kommet flere piger frem i hvert fald, og jeg synes kun, det er fedt. Og jo flere, du ved, man ser, at de store e-sports konkurrencer og sådan ting, jo flere piger, der er med der tror jeg også, at du ved, de normaliserer det lidt, og der er måske andre piger, der bliver sådan lidt, nå, okay, det, ja, og så måske få at gå på mod sig selv at gøre det, ikke? Og hoppe ud i det, ikke? Så du er fortrøstningsfuld? Ja, helt sikkert. Altså, det er jo også bare det der, jeg har jo også rigtig mange piger, der gamer inde på min stream, ikke? Og det kan jo sagtens have noget at gøre med, fordi at det er mig. Jeg er også kvinde, ikke? At man føler sig det lidt safe derinde, ikke? Men jeg kender også mange andre mandlige streamere, som har masser af piger i deres streams og i deres chat og sådan noget, ikke? Som også gamer. Så der er helt sikkert sket en hel del på få år, vil jeg sige. Det bliver mere normalized. Det er sgu da godt. Lige til sidst her, et sidste råd. Hvis man nu sidder derude og lytter og er pige eller kvinde og gerne vil begynde at game, men har en eller anden indre blokade mod det, hvad vil du så anbefale, at man gør? Altså, der er masser af grupper på både Facebook og på Discord og forskellige ting, og dansk Twitch er i hvert fald meget velkommen i form af, i hvert fald, altså, jeg kan jo kun tale for kvindernes side af. Ja. Jeg har set rigtig mange kvindelige streamere, som er meget velkomne for det community i hvert fald. Så i hvert fald, altså, bliv en del af det, og skrive og spørge og sådan nogle ting. Det vil i hvert fald være det bedste, jeg vil sige, man kunne gøre. Sabine, /super pinky kitty. Du siger det meget staccato, for ikke at sige det forkert. Han var bange for at sige kinky kitty. Man kan finde dig på Twitch. Ja, det kan man i hvert fald. Gå ind og gør det. Og så tak, fordi du var med. Jamen selvfølgelig. Tusind tak, fordi jeg måtte være med. Her til sidst, Lars, så skal vi lige have anbefalet et eller andet content, jeg prøvede ikke at generalisere at lyde feministisk og sådan ting med, at mænd også gør det godt på Twitch, og mænd også gør det godt her, og mine mandlige kollegaer og sådan ting, ikke? Vil du starte? Ja, det kan jeg godt. Jeg vil gerne anbefale en bog om en tv-serie, som efterhånden kørte for nogle år siden. Jeg prøvede virkelig ikke at sige noget forkert og få alle med, og jeg ikke, du ved, mente noget hate mod nogen andre og sådan noget. Og du skal bare tænke hurtigt, ikke? Altså, du vil heller ikke lyde dum og sådan ting.